Er der noget i nærheden her? Ej nej, Jacob, du spiser mig! Hvad så? Altså. Når du bevæger dig, så kommer der lave. Så nej. Du skal holde dig langt væk fra mig. Nej, Jacob. Prøv at se her. Nej, der kommer også til mig! Nej. Det bliver forfærdeligt. Vi kan splife hinanden med det. Så vi skal lige passe på. Vi kan ikke løbe ind i husene, fordi at... du var lige ved at ramme mig. Du var lige ved at ramme mig, Laust. Det der, det var ikke sygt godt. Vi skal finde noget mad. Der er mad herovre. Vi skal have et eller andet. Nej. Villageren, de dør lave venner. Jeg kan simpelthen ikke klare det her. Wow, nej, det brænder høbætterne. Du brænder høbætterne. Nej, Laust. Pas på. Nej. Okay. Wow. Jeg skal... Nej, Laust. Man er helle i vandet. Ej, seriøst? Har vi snydt det? Jeg har lige snydt spillet. Jeg skaffer noget træ. Wow, lad mig igen. Ej, jeg er dårlig, Jacob. Laust, du kan jo bare stå stille. Så kommer der jo ikke lave under dig. Du er mega dårlig. Ej, seriøst? Her, lav noget mad. Noget brød ud af det. Sådan der. Og så laver jeg lige... Ej, jeg troede, man skulle løbe. Tools. Ej, du er noob, Laust. Du er kæmpe noob. Hvad kan du ikke kan se noget? Nå ja, okay. Er der noget i nærheden her? Nej, Jacob, du spiser mig! Et hjert, Jacob! Et hjert! Spis noget mad, Laust. Spis noget mad, lige nu. Din forræder! Det havde jeg ikke lige tænkt over. Jacob, det her, det er farligt. Det er simpelthen farligt. Jeg tænker, målet, Jacob, det er at skaffe diamonds. Det er det. Diamanter. Okay, det tror jeg bliver rigtig, rigtig svært. Men det tror jeg godt nok. Men hvis vi miner nedad, kommer lavaen så efter os? Det tror jeg. Jeg tror, jeg kan se noget herovre, Laust. Kom med herovre. Jeg tror, jeg kan se et skib. Er der? Nej, det er ikke et skib. Er det ikke? Nej. Ej. Jeg blev lige snydt. Laust, kom herovre. Nej. Okay. Jeg brænder. Laust. Okay. Det er simpelthen... Det er for sygt til mig, det her. Okay, vi skal have noget. Jeg går ned i grotten her. Nej. Nej. Jeg dør. Jeg døde, Laust. Nej, jeg er død. Og den her by, den er altså fuldstændig brændt sammen. Altså, jeg kan nærmest ikke komme over til noget mad. Det ser helt vildt ud, Laust. Hvad er det, vi har gjort med den her by? Altså, de her stakkels villager, de har bare ikke haft noget at sige til det her. De har bare brændt deres by ned. Fuldstændig, Laust. Så kan de lære det. Okay, jeg var lige ved at falde i dig. Okay. Jeg får en masse mad. Hvor er du henne, Laust? Jamen, jeg er jo der tilbage, jo. Altså. Okay, jeg kommer over til dig lige om to. Laust. Jeg ved det ikke, Jacob. Men Laust, der er sten i husene der. Vi kan bare stjæle der sten. Kom tilbage til mig. Kom tilbage til byen. Kan du se mig? Nej, ikke nu. Jeg står nede ved træet. Der, hvor vi skaffede tre, Laust. Der står jeg. Jacob, jeg ved ikke, hvor du er. Jeg ved ikke, hvor du er. Overhovedet ikke. Okay. Der er et hus tilbage, tror jeg. Jeg ser dig. Okay. Prøv at se herovre, Laust. Kig herover. Der er et skib. Er der? Der er et skib. Hvorfor har vi ikke set det? Det er jo mega dårligt. Overlever du? Der er et lave over det hele, Jacob. Okay. Simpelthen lave over det hele. Ja, du har ret. Nej, det kommer efter. What, Jacob? Nej. Okay. Hvor er du henne, Laust? Nej. Jeg brænder. Nej, ikke helt. Er der nogle ting her, der? Jeg har fundet et skattekort. Okay, jeg har endet skattekort. Jeg laver lige en pickaxe til os. Stå stille, Laust. Så jeg også lige kan komme over og hugge det. Du løber rundt træet, så der kommer lava. Du kan bare tage fra villagerhuset. Hvem fandt på den idé? Det skal jeg vide lige nu. Det var dig. Ja, det var det faktisk. Det var ikke så heldigt. Okay, vi skal mine os ned. Ellers så skal vi finde en grotte. Vent lige. Jacob, der er en... Nej, der er ikke noget derovre. Laust, vi skal bare afsted nu. Lav en båd, Laust. Lav en båd. Jamen, ja. Kom herover. Nej. Nej. Okay, vi begge to er døde. Nej, nu er det ting. Filan, Jacob. Det går simpelthen ikke godt, det her. Det hvad er det for noget? Det går virkelig elendigt. Hvem skulle tro, det var så svært? Det tænkte jeg i hvert fald ikke, det var. Alle tingene væk. Er alt dit brændt? Jeg ved det ikke. Jeg kan se nogle høbæller tilbage. Så dem prøver lige at se, om jeg kan få. Men de er også det er godt nok den sygeste challenge, jeg nogensinde har med til det her. Ja.
Det synes jeg også. Det må godt ikke sige. Okay, man kan altså ikke stå helt stille. Det kan man altså ikke. Jakob, der er jern. Der er jern. Har du fundet jern? Ja. Jeg har en steam pickaxe. Okay. Jamen, jeg har fået jern. Altså, jern ingots. Hvorfra? Fra kisten i det der skib der. Ej, har vi misset en? Ja, rettere sagt, at du har misset en. Ej, det kan ikke passe. Okay. Jeg løber ind i huset. Tager to senge. Okay. Okay, og så ud herfra. Ja, tak. Okay. Jeg har to senge lavst. Hvor er du henne? Ej, nej, hvor den nederen. Hvor den nederen, Jacob. Okay. Lavst. Kom her. Kom herover, lavst. Vi skal have to. Vi skal have senge. Okay, please ikke sige, de brænder. Please ikke sige, vi brænder, mens vi sover. Okay. Nej, det håber jeg ikke. Det gør vi. What? Okay. Okay. Nej. Hey. Skal du tage os? Okay, jeg har sengene. Vi skal have noget mad, lavst. Kan du lige lave to både? Jo, det kan jeg godt. Der er allerede noget her. Prøv at se hernede. Hvis der er diamonds, der er ikke også, Jakob. Er der diamonds? Ej, guldgear. Nej. Der er mad. Der er mad til dig, lavst. Kom herop, lavst. Her, jeg smider det på båden her. Fik du det? Der er to i bunden, nede i bunden. Okay. Vi skal afsted, Laust, videre. Okay. Laust, skal vi prøve at svømme ned i den her kæmpe ravine? Wow. Tror du, der er noget? Okay, vi prøver. Nej, nu. Nu, Laust, nu kommer der lava. Og husk, du kan få bobler af at være over de der magma blocks. Okay, kom så. Kan vi se nogle diamanter? Ja. Vi er nede på lag 12. Kom så, Laust. Kan du se noget? Så hvis der er diamonds her, så skal vi bare have en jernpickaxe, og så vinder vi. Ja, præcis. Ej, er det der diamonds, eller er det lapis? Det er lapis. Ej, du skal ikke... jeg var lige glad der. Men der er jern hernede. Hvor er magma blocks? Her, lige her. Stå her, lige her. Ej, der var ild der. Hvad sker der lige? Ja, men du skal bare være lidt over dem. Så virker det. Nej! Der er noget her. Kan du ikke se alle de der magma blocks? Jo. Okay. Der er noget her. Noget sandsten. Der er sådan en farlig en. Der er en farlig en. Der er en med trident. Den skader, Laust. Den skader. Jeg har fundet... Jeg har fundet et buried map. Er det diamonds? Ja, der kan være diamonds. Hvor er du henne, Laust? Jeg er her. Du skal bare finde båden. Okay, jeg har båden her. Hvor er du? Bam. Kom, Laust. Kom her. Han kaster med tridents imod os ham der. Han er jo helt syg. Hvor skal vi hen, Jacob? Det er jo det. Det ved jeg faktisk ikke lige helt. Altså, hvis mine kalkulationer er rigtige, så skulle det være her jo. Det er jo lige det. Jeg har fundet en, Laust. Kom her. Ej, Laust. Nej, der er emeralder. Men ingen diamanter er alt. Så er der ingen diamanter. Der er jern, Jacob. Er der jern? Og der er jernsvær. Og lidt guld og emeralder og mad. Okay. Skal vi prøve? Har du båden, Laust? Kom med. Vi må lede videre. Hvordan er... Der er sådan noget træ her. Er det træ? Er det her? Okay. Er det et skib? Ja. Ja, okay. Lad os se. Kom så. Vi skal finde de kister. Der er i hvert fald... Jeg har fundet en masse jern. Jern perfekt. Og kul. Så det er vel meget godt. Ja. Men, hvordan trækker du vejret, Jacob? Nå. Det gør jeg heller ikke. Jeg drukker den lige nu. Er der mere? Der burde være mere end en kiste. Og måske kan vi finde en med sådan et treasure. Har du fundet et? Der var noget... Der var et treasure map, ja. Ja, det er godt. Det er mega godt, Laust. Hvis du bruger mappet, er det så et, hvor vi allerede har været? Sådan med en masse lava, måske? Nej. Er det ikke? Okay, det skal vi gå efter det? Ja, det synes jeg. Vi nærmer os. Kom så. Perfekt. Vi skal have de her diamanter. Altså, nu har vi kæmpet for længe. Ja, det synes jeg godt nok også. Det er lige på øen her, Laust. Er det på øen? Ja. Ej, så vi sejlede forbi så mange gange. Er det ikke det? Er det lige her, eller? Jo, det er lige her. Okay. Det er i det her område.
Og vi har ikke nok træ til noget crafting table, har vi? Nej. Okay. Så må det være... Jeg går på eventyr, Jacob. Jeg går op og finder træ. Åh, okay. Ja, fordi at måske burde vi lave nogle... Jeg har i hvert fald egen til egen skole, hvis det var. Åh, perfekt. Hvis det var, ja. Så... Hvis du kan skaffe noget træ, jeg prøver at kigge i mellemtiden, om jeg kan finde det. Jamen så, kan jeg lige være en tand heldig? Bare en lille smule. Lidt held kunne være fantastisk. Men, det ser ikke ud til, nu skal jeg også passe på, at jeg ikke drukner mig selv. Okay. Kan du finde noget træ, Laust? Uden at brænde dig selv? Ikke. Overhovedet ikke. Der er ild overalt. Er der? Åh nej. Der er lave overalt. Nej. Hvad er det, vi har lavet? Det er ikke særlig godt. Vi har bare spændt ben for os selv. Ja, det har virkelig. No! Ej, brændte du dig selv? Ja. Okay, prøv at skaffe noget træ, og så prøv at komme herover her, og en skål mere til... Au. Til dig. Værsgo, Lars. Tag den der. Så. Tak. Nu begynder den helt store skattejagt. Det gør den. Hov, hvor blev den af, Jacob? Den er lige der, Lars. Lige der. Nå. Kan du se den? Ja. Okay. Vil du også prøve at have kortet og se, hvor det er henne? Ja. Okay, jeg smider lige der. Lige ned. Jeg prøver at tage den lige her. Jeg tror ikke, det kan være under sten. Jeg tror bare, at man skal bruge skoven kun. Kan det godt være under grus? Ja, det tror jeg. Jeg har fundet den, Lost. Nej, jeg skal lige op. Hvor okay. Henne er den? Oh. Her, Lost. Kan du se den? Ja. Nej, jeg kan ikke se den. Her. Ja, Lost. Kig. Jeg har fundet den. Nej, hvor er den? Her. No. Nede, lige ned her. Oh, der. Kan du se den? Minutet, Jacob. Vi fandt det. Minutet. Nej. Vi fandt de her. Vi har klaret det. Vi har klaret det. Og. What? Den blev lige til obsidian, wow. Fordi der kom lava, men vi fik diamanter. Vi fandt det. Så, det var i hvert fald det for den her video. Ja, det tog meget længere tid, end vi lige forventede. Men, det er jo fedt. Og hvis du har set indtil nu, gå ned og skriv det i kommentarfeltet. Og hvis du ikke har trykket subscribe, så er der et eller andet galt. Hvis du har set en af vores videoer helt til slut, og ikke har trykket subscribe, så er der et eller andet fuldstændig galt. Gå ned og tryk subscribe lige nu, og skriv det i kommentarfeltet, hvis du har trykket subscribe, eller har været abonneret i rigtig lang tid. Og så er der ikke andet at sige end, tusind tak fordi I gør os med, og ses vi altså bare næste gang. Hej alle sammen. Hej.